Se, den nok mest kendte mumie overhovedet, det er mumien fra Tutankhamun. Og Tutankhamun, han var en egyptisk konge, eller faro, som man også kalder det, som regerede allerede fra han var 9 år gammel. Og han regerede så indtil han var 18 år, hvor han desværre døde. Men det sjove, det er, at der var faktisk ikke nogen, der blev kendt til Tutankhamun, hvis det ikke var fordi, at der var nogen, der opdagede hans krop.